Topholdet i Premier League, Manchester City, tager imod Arsenal. Der er et par lækre topkampe denne her søndag, inden vi går på landsholdspause. Og inden jeg er uden at skal afsløre for meget, så er vi enige om én ting, Jakob. Det er, at de lyseblå fra Manchester, de ender med at få alle tre point. Ja. Så langt enigheden. Så kan vi høre dit argument for, hvorfor de vinder, uden at de her kommer på tavlen. Jeg har valgt at tage chancen på, at Manchester City vinder til 0. Selvom de seneste fem opgør mellem de her to har været målrige og set mål af begge parter alle fem gange. Men i denne her sæson har City spillet mod Liverpool og Chelsea. Chelsea der på udebane. De vandt 5-0, og de vandt 1-0. Arsenal har også spillet mod Liverpool og Chelsea. Begge to på udebane. Arsenal scorede ikke i nogen af de to kampe. Deres seneste udekamp i sidste sæson mod top 6 hold, det var mod Tottenham, hvor de taber 2-0. Det lader til, at de har en lille smule svært med at komme på tavlen i udekampene mod de allerbedste hold. Der er ikke nogen i øjeblikket, der er bedre end City, og Citys defensiv er markant bedre end sidste gang, de mødte Arsenal. Derfor synes jeg, det er for en lille indsats er værd at tage chancen på, at City vinder til 0. Ja, og det er jo så gået den stik modsatte retning, siger City vinder, men at begge hold kommer på tavlen. Og det er lidt baseret på, at den der indbyrdes historik, at der plejer at være mål i begge ender, når de her to hold mødes. Og jeg er med på, at Arsenal af en eller anden grund er meget dårlig på udebane i år. Altså tre nederlag allerede de første fem udekampe her i ligasammenhæng. Men jeg tror altså, at de kommer på tavlen op i Manchester. Lad os håbe, de kommer hurtigt foran City med et par stykker, så de giver lidt plads ned bagved. Nu får vi se. Men der er ingen tvivl om, at Manchester City vinder. Så hvis man er til lidt mere sikre, så kan man måske spille sit indskud på det rene ettal. Knap så højt odds, men vi vil gerne krydre det lidt med mål. Eller ikke mål til Arsenal.